Og dag og velkommen, jeg kommer fra Danmarks Radio. Hej. Jeg har fået lov til at interviewe dig i dag herude i Gribskov. Jeg startede i Frankrig i 1962, hvor jeg var ude med min far. Jeg var på shoppingtur, sagde jeg. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg var i min mors mave dengang. Ja. Hvordan er det at være heroppe? Siger du? Nordpå, hvad? Hvad siger du? Ja, hvordan er det at være heroppe nordpå? Hører du overhovedet efter, hvad jeg siger? Nej. Så stiller jeg et andet spørgsmål. Hvad er det egentlig, at du vil vise os herude i skoven? Ja, det ved jeg ikke. Der er flade på træerne over det hele. Ja, men det er der snart ikke mere, at vi er i efteråret. Det bliver snart vinter, så falder bladene af. Se, du kan allerede se, at de er begyndt på det. Jeg skal lige have et billede af det her. Er det okay? Ja. Lad os fortsætte. Du viser vej. Er du sikker på, at du er okay? Nej. Hvad får du så tiden til at gå med her i skoven? Altså, jeg studerer grævlinger. Du studerer grævlinger? Nå, men hvad laver du? Har du et arbejde? Hvad laver du? Hvad? Et arbejde? Det er altså vores fotograf, det der. Han skal bare stå og optage. Ja. Ej, prøv at se! Grævlinger? Ja, der var lige en derovre. Nå, er det her et rute, du plejer at tage? Ja, jeg kender jo vejen til mit hus. Ja, det er godt klar over, men ja, det er den samme rute, altså du plejer at tage? Ja, nej. Nå, men lad os fortsætte. Lad os lige gøre det der. Kom, dag og velkommen tilbage. Vi står her med, hvad er dit navn? Det har jeg ikke helt fået fat i. Det er noget mellem A og T. Therese, det er. Så, er du godt klar over, er det dit navn, det der? Ja. Nå. Ja, vi står her med Therese her i Gribskov, som... Hvad? Står du og tykker på et blad? Høj, vi står her med Therese i Gribskov. Og han har inviteret os, så han kan vise os rundt i skoven. Hvor er vi så og vej hen? Er du okay? Ja, vi er meget ned til mit hus, det ligger lidt længere ned i skoven. Skal du have en hånd? Nej. Ja. Og nu er vi så kommet ud på sådan en stor sti i skoven. Hvad er det, er den sti hedder? Hvad er det, er den her sti hedder? Den hedder Gribbens sti. Det er fire lande siden 1732, det er fire lande siden. Hvis jeg rejser, så tykker det ikke bare rigtigt. Hallo? Rejser, så tykker det ikke bare rigtigt. Åh, for satan. Jeg leger bare lidt med tanken om, hvor mange børn der findes i verden. Det er jo lidt et større begreb, end det vi nu er kommet efter. Det vi er kommet efter, det er, at du viser os, hvor du bor. Er der langt i nu? Ja. Da jeg gik i børne her, der fik jeg grød. Grøden var tør. Nu er vi nået frem til hans hus. Hvordan er det egentlig, du er som menneske? Jeg er en meget... kærlig person. Jeg kan godt lide kærlighed. Jeg kan godt lide at hade folk. Jeg er meget sadistisk. Det er hus nummer 3. Kan du se det? Ja. Det er 3. Hus i række. Hvornår er det egentlig, at du er født? 32. Hvornår er det egentlig, at du er født? Jeg var født 1548. I en stald. Hvad sagde du? I en stald. 1548? Før Kristi fødsel. Min mor og far var begge to tømmer. Tømrer? Ja, før jeg skulle overleve så længe, så fryste de mig ned i en krummebryser. Min far, han var meget, meget fuld. Meget fuld dengang, ja. Hvor han slog min mor ihjel. Er det rigtigt? Ja, med en gulerodshøvl. Han startede fra fødderne af. Han fik også mig til at stå det sidste af min mors hukommelse ud. Med en østerhammer fra Amerika. Hvordan var dine forældre ellers? Min far, han var meget sød. Han var en rigtig kærlig person. Han drak aldrig. Han var altid... Nu modsiger du lidt i dig selv. Før sagde du, at han var meget, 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 meget... Jeg kender mit eget liv bedre, end du gør. Ja. Forresten, så er vi faktisk ude i en skov lige nu. Ja, det er vi. Så du kan se, der er træer overalt og... Ja. Har du gået i skole? Ja, det har du vel, ikke? Nej. Mine forældre havde ikke råd til skolen, så de sad mine ben af og solgte dem, men det var åbenbart ikke nok.
Er du okay? Ja. Nå. Hvad der foregår? Jeg ved ikke rigtigt, hvor jeg er henne. Jeg går på tværs af mig selv. Ja. Hvordan kan det være, at du har valgt det her sted? Er der nogen speciel grund til det, eller var det bare det eneste, der var? Det var gratis, og der kan faktisk være to personer inde. Har du nogen... Siger du to personer? Ja, jeg bor to personer inde. Så du bor med en anden? Ja, jeg bor med en emo. En emo? En emo. Hvor er han henne nu? Hvor er han henne nu? Jeg tror, han er i supermarkedet. Ja. Han skulle købe noget grønt brød til mig. Grønt brød? Ja. Jeg går lige og samler svampe. Hva? Jeg går lige og samler svampe. Han er sgu en fun gut, du. Ja. Hvad snakker jeg om? Det går af mig. Jeg fandt ham i udkanten af motorvejen. Og han lå og sov i en... Han spiser igen. Hva? Han spiser igen. Spiser igen. Ej. Kan du så putte det ud af munden, dit ulækker svin? Sig, var du ulækker, eller hvad? Nej, jeg er meget tryg, når jeg er sammen med dig. Okay. Er der nogen noget, vi skal hen til nu? Ja, vi kan gå ned til min drikkesø. Vil du vise os vejen? Ja. Så kaster du ofte op? Okay. Spørgsmålsforhold 1972. Er du okay? Ja. Godt nok. Skal vi se, jeg kan komme videre? Ja. Okay. Må du gerne slå? Det kan vi. Nu er vi så nået frem til drikke-badesøen. Det er der, hvor jeg bader hver dag. Og jeg drikker også vandet, hvis du prøver at kigge ned. Der vokser her svampe på den her stup. Jeg har ikke nogen kønsorganer. Er der noget specielt, du fortæller os om den her sø? Jeg kan fortælle dig en gang. Der fik jeg besøg af to unge herrer, der kom forbi og spurgte mig, hvilken vej Las Vegas lå. Ja. Og hvad svarede du så? Jeg var ved at drukke mig selv. Jeg fik en overdosis af iler den dag. Er I der? Ja. Hvilken vej fortalte du nu så? Jeg sagde, at de skulle bare gå den vej, jeg pegede. Og hvilken vej pegede du? Pegede. Lidt om det der. Ja. Er det sådan, at hver morgen så bader du her? Jeg har en morgen herhjemme med at bade. Fordi at nogle gange... Så er der for meget lav, der... Så er der for... Jeg kan ikke finde ud af at sælge. Ja, hvad sagde du? Det hænger overhovedet sammen. Har du dårlige ører? Nej. Hvordan kan det være, at du bader i den sø, og det faktisk er til at drikke af? Det er da rimelig ulækkert, er det ikke? Jo, men så smager det af mig selv, og så er jeg mere tryg ved det. Det er forskelligt fra folk, det er folk. Ja, det må man sige. Folk er ikke folk. Hvordan er det sådan ude i den her skov? Hvordan er det altså? Det er meget koldt. Jamen jeg mener, der er forskel på sommer og vinter. Om sommeren der er det jo meget lyst, og snart det er vinter, så bliver det hurtigt mørkt omkring klokken 4:30 eller sådan noget, ikke? Når det er sådan, når det er sommer og det er for lyst, så prikker jeg mig selv i øjnene, indtil jeg ikke kan se ordentligt mere. Ja, der er svampe derovre. Ja, jeg har lige taget et billede af det. Hvad hedder det? Hvordan får du aftensmad? Det laver jeg selv. Jamen, hvordan? Ud af svampe helt sikkert, ikke? Nej, jeg vil da ikke spise mine bedste venner. Så du ikke har noget mad på Toys R Us, hvor de normalt sælger mad, så må du finde noget ude i skoven, du kan bruge. Man kan være nødt til at improvisere. Ja. Du vil ikke engang lade mig spise. Det er nok fordi, at de ting, du tager i munden, dem har du specielt ikke godt af, at de er beskidte og ulækkert. Jeg har overlevet indtil nu. Jeg har faktisk lovet i munden, jeg skal give mig selv kold brand. Nå, har du lovet det? Ja. Ja, nogen af jer har haft spyd.
et spørgsmål helt afklaret. Hvilken mad spiser du? Fordi at der er jo ikke den største kapacitet af mad her. Andemad. Og en myretur. Ja. Jeg kan sige, at der er en kæmpe myretur derovre også. Skulle vi gå derovre også? Og du får noget at spise? Først skal jeg lige sove. Jeg har brug for lidt hvil. Ja. Jeg tror lige, vi holder en pause. Goddag og velkommen tilbage. Vi har nu fundet frem til de specielle svampe, som Therese, hun elsker. Fortæl mig, Therese, hvad der er så specielt ved de her svampe? Jeg tager et tjek hver gang i skoven. Der er cirka 7.232 i skoven. Det her det er Mads, og det her det er Oliver. Har du ikke givet dem navne? Vi er et godt team, mig og ham. Ja. Hvor bliver ham emo-fyren af det her? Ham du bor sammen med? I skoven. Det her det er Mads, og det her det er Oliver. Hvis du kan svare på den her gåde. Ja. I givet dem navne? Vi er et godt team, mig og ham. Han er faldet i støv. Nå. Hvad var det for en gåde, du ville svare mig? Ja, du ville stille mig. Nej, jeg spurgte mig. Og du lige spurgte mig. Er du kun svare på, hvor emo-fyren var? Hold da væk fra mig. Hva? Rolig nu. Du går over ind til din myretur der. Ja. Vi Det er en længere historie. Hvad fortæller du? Skal du have en stor myretur? Ja, det er den, du plejer at spise af. Ja. Gal, den er stor nu. Undskyld, jeg ikke var der for dig. Nå. Sidste år. Hvordan plejer du at spise her myretun? Jeg stikker hovedet ned og griber fat efter det bedste. Så får du der mange myrer i ansigtet, gør du ikke? Jo. Altså, hvis jeg gerne må spise myrerne, så må de også godt spise mig. Ja. Okay. Hvad siger du? Kan du vise os, hvordan du plejer at spise af den? Jeg er ikke sulten endnu. Jeg voksede op i den. Voksede du op i myretun? Ja. Så hun har været en stor myre. Kan jeg fortælle dig en hemmelighed om min mor? Ja. Fortæl det. Min mor, han er min far. Du sagde, at han var ude og finde svampe. Hvor lang tid har han været det? Jeg har også en anden hemmelighed om mig. I morgen, han er min tvilling. Hvad laver du? Ved du? Bare vent lidt. Hvad sker? Vi har nogle flere spørgsmål til dig. Jamen. Vi skal lige have besvaret dem. Hey, hvad laver du? Vi er ikke helt færdige med dig. Hvad fanden laver du? Du skulle ikke sidde og kvæle dig selv. Er du bitte gal? Nej. Det skal du altså stoppe med, det der. Det er livsfarligt, du kan kræfte mig at dø af det. Ja. Men det hænger da ikke helt sammen med, at du siger, at Emon er din far, men han er også din tvilling. Hvad er du så over for ham? Jeg er hans bror. Jeg tror, han bør døde. Ja. Du siger, at han også er din bror. Det ikke, han er ikke, altså, du siger både, at han er din far, han er din tvilling, og han er din bror. Altså, hvad er han egentlig? Der er for mange spørgsmål. Ja. Nej. Hvorfor ikke? Ej, du begynder han på det igen. Hvad fanden laver du? Lad være med det der, lad være med det der. Nej, lad være. Stop. Hvad fanden? Hvad sker der? Prøv lige. Han har kraftet ham død. Han har kraftet ham død, mand. Hvad fanden sker der? Ved du hvad? Jeg tror sgu, ham der emoen og ham her gutten her, at de var kloner af hinanden, og man har ikke fundet ud af, hvem der var den originale. Ja. Ja, det kan sgu godt passe. Jeg skal lige have et billede af det.
Skal vi ringe politiet? Jeg tror bare, vi lader ham ligge her. Ja. Der er ikke nogen, der kender til ham, jo. Åh, nej. Hvordan skal politiet også hjælpe med det? Prøv at høre. Lad os lige få et gruppebillede. Det er jo så nice, du. Ja. Lad os smutte. Ja. Kom i skridt.